Maske af, ikke? Der skal bløde. Nej. Og vi skal lige sikre os, at den der er lukket. Har I sikret, at den er lukket? Jeg ved ikke, hvad der er lukket og hvad der er åbent. Vi vil gerne dominere. Det gætter på, det der er lukket. Trine, hvad er åben og hvad er lukket? Det er lukket. Det er lukket. Okay. Og det skal den være, når man hælder det op i, ja? Yes, ellers ryger det ud. Ja. Så skal vi bare have proppen af, og så skal vi have det der over i. Så den her prop af, ikke? Ja. Det holder. Så kan du ikke bruge det i min rapport. Og det er meget roligt. Jeg har også taget billeder der. Ja, men Ind under bumsuret. den der skulle have været med, så vi så. Hold kæft. Kan du ryste dig på den her? Den kan man ikke se noget af. Ja, okay, så skal jeg bare tage den noget i. Så tager vi punktsuren, og så tager vi... Det skal jeg i hvert fald. Jeg tror, jeg sætter den... Nej, den må sgu stå der. Det kan ikke... Du skal nok bruge det her til løn. Er den oppe og ryste nu? Men den der... Det er jo ikke en gummiprop, er det? Den der Nej, det er prop? ikke en gummiprop. Nej, det er en Det gummiplastik. er altså ikke helt svært at ryste. Bare holder den rigtig tæt på, altså masken ind, imens I ryster. Og så Gør du det, Tanja? så plejer vi godt hunden. Okay, jeg skal tage den. Hvordan? Men skal hun have den ud af stativet? Ja, ellers er det ikke til at ryste. Lige nu er der også lukket. Det er godt, Tanja. Jeg er bange for, at jeg ødelægger. Okay, hold på proppen. Ja, og så holder vi godt på proppen. Og jeg ødelægger et eller andet. Du skal bare lade være med at ramme bordet. Nej, var det ikke bare noget med, at du skulle vende den om? Dreje den. Der står der, at man skal ryste den. Nej. Det er godt, det der. Det tror jeg. Og så skulle vi så tage proppen af og lukke overtrykket ud. Nej, altså der skal du ikke holde med bunden i vejret, hva'? Sådan der, og så tage proppen af. Ja. Og så skal du ryste igen. Igen. Skal jeg holde mig? Kan du holde, ikke? Jeg er så bange for, det okay. Jeg kan meget godt lide jeres alternative måde at Det er bare lige... ryste Hvis det nu er helt vildt dårligt. Det lufter. Okay. Ej, det må altså være fint. Sænker vi lige den her, hva'? Skal vi have Sidder den den ned over det rene reagensglas, det ubrugte reagensglas. Sådan der. Og så skal vi have tændt på den der ting stille og Skal du roligt. stoppe, når den er her, ikke? Ja. Er det mig, der skal gøre det her? Det ved jeg ikke. Det kan også være, at Anne kan gøre det. Ja, det er sådan lidt... Ja. Skal jeg gøre? Altså, vi kan godt gøre sådan her. Så kan jeg godt gøre det. Okay, der er en, der skal holde. Okay. Og så der på den anden side af dig, Anne. Anne. Hvad skal der Er det ikke starten af fasen, der kommer der? Jo. Jeg ved ikke, om jeg tager ud mere. Jo, altså, du skal have noget ud. Jeg kan ikke. Der kommer jo ikke engang noget ud. Altså. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvad det er, der foregår, når man laver den der. Jeg tror, det er en luftbold. Der ligger en luftbold, men altså det kan... Kan I lige tage reagensglasset der, det andet reagensglas, og lige rykke det? Okay. Nu er der hul igennem. Ja. Hvor meget? Helt lille her. Jeg er bange for, at jeg ikke når at... Det er fordi, vi glemmer, at vi skal tage låget af, når vi skal have det der. Fordi der er jo luft, der skal op hver gang, der er noget, der kommer ud.
Ja. Så vi skal have proppen af, og det er derfor, det skal være under sup. Der sker der ikke så meget. Det fandt vi ud af. Okay, Tanja, du skal lige hjælpe mig her. Hvis jeg holder hernede. Altså, jeg kunne jo have sagt det til folk først, men det er meget sjovere Og lige... at opdage det undervejs. Der skal der er den mellemstof der. Ja, det står på sådan noget, vi nu sammen med alt andet. Okay, så sætter lige den her lidt. Ui. Okay. Lugter det? Ja, meget. Okay, nu skal jeg være... Okay, hvor langt ned skal jeg? Okay. Men det sidder jo stadig. Det sidder jo stadig i. Trine, we need help. Den her video, den bliver meget lang, kan jeg mærke. Okay, så vi har lukket ud, og så fik vi vist lidt af det andet med her, ikke også? Men nu sidder det bare fast i... Men det er jo ikke nede i reagensklassen, så det Nej, I kan godt lade den fortsætte lidt endnu, for at få lidt mere af det her af. For I kan se, faseskiftet er først der. Okay. Så I kan godt lade lidt mere. Så stop det her nu, eller hvad? Ja, så skal det her bare ud. Yes, så skulle I have et sted til mellemfasen. skal vi ikke stoppe den? Stop bare. Det vigtige er ikke, hvor meget vi får. Ja, så stopper vi altså der. Yes. Men nu har vi ikke nogen beholder til det der, fordi jeg troede, vi skulle komme direkte beholder. Nå, ja. Kan I lige tage imod den der? Ja, man gav jo her andres mellemfase. Ja, der kan vi bare putte mellemfasen ned i. Ej, det er det der lorte ting på kroppen, der ikke passer. Jeg lukker den. Så det er jo professionelt ud her. Ej, jeg er bange for, glasset springer der. Okay, den sidder på nu. Kan vi ikke blive mere om det? Okay. Hvor meget skal jeg have? Jeg skal bare have det der? Bare til at fasen er væk. Faseskiftet er væk. Det er ligesom, der skulle kaste det der papir over i. Jeg ved ikke, hvad der skal. Det er luft. Så tror jeg, vi har cleanet, eller hvad? Ja. Skal jeg hælde lidt mere i? Det ved jeg ikke. Nej, fordi den er vel med her. Okay, så den putter vi... Undskyld mig. Ej, hvor? Lad være med det der. Ej, pas nu på. Hvad med at løfte den der i stedet for, at det ender med, at I hælder det hele ud? Jeg føler overhovedet ikke, at jeg har styr på noget som helst lige nu. Hvad har vi i den der? Er den tom? Det der er fase. Jamen, den der. Ja. Den er tom. Okay, så kan vi putte heptanfasen i der. Ja, nå, så er du bare lukke resten ned. Er det ikke? Jo. Og så, ja, så put prop på den der. Op med banditten, du ved. Nå, der var sådan noget papir, ja. Vi brugte også nogle dage i folkeskolen. Men vi brugte bare sådan noget papir, og så... Okay. Det der, det ser i hvert fald ud som om, den har fået nogle farver. Vi ser lige på videoen her, at den har fået flotte farver. Og vi sammenligner. Vi har fat i den derovre. Det er godt, der er god koordination her med det. Ja, det er en ener. Stærk. Base. Syre. Flot, Anne. Ja. Jeg forstår bare ikke, hvordan vandet kan være så voldsomt surt. Men ja. Vi skulle have den ned i 30 sekunder. Der. Eller... Ja. Sådan ser den ud. Stærk syre. Den her. Sådan der. Det er den, hvor vi får den. Det tror jeg er rigeligt. Hvad sker der? Altså der den bliver mælket. Ja, den bliver mælket. Det ligner nærmest, at der er sådan fast stof i. Er der ikke? Ja, der er det ikke lidt en masse bundfald i bunden? Skal du lige prøve, om du kan putte den helt med? Det skiller sig. Kan du nu prøve at sende ud, så kan jeg lige få se? Jeg kan næsten ikke fokusere på det der. Der er alt for meget lys. Ja, den er bare hvid på kameraet.
Jeg vil sige feststof. Det ligner, at der er bundfald. Ja, der er lidt... Kan du ikke se det, der er noget der? Der er sådan klumper i. Ja. Vi har lavet mælk. Fantastisk. Gammel mælk. Yes. Ja, gammel mælk. Tag det på. Vi har ikke kun Det er sgu meget godt ramt. Der har vi 5 ml natriumhydroxid. Det kan den ikke fokusere på. 0. Det er lidt svært. 0 i nu. Ja. pH-værdien. Kan I prøve at tippe lidt, så den hele striben bliver dækket? Okay, ikke forstå forskel. Og vi laver lige en sammenligning. Sådan der. Ja, vi kan gøre det under 7 her. Det er skønt. Hvad siger vi, når er den ikke omkring de 9? Den er da ikke helt dernede. Du kan se, den øverste er gul. Jeg kan ikke se farven her. Jo, det er en 9, tror jeg. Eller også er det en 10'er. Ej, det er mere en 10'er end en 9'er, ikke? Jo, for den der er lidt grøn i det her. Den er Ja. Så den ligger på omkring 10. 3. Vi får en dejlig pink farve. Nej, det ved jeg ikke. Det skulle helt helst gerne være. Så dejlig Helt dejlig pink. Og det skal vi have over i det var den her også. tankfasen. Vil du holde, Tanja? Ja, jeg tror altså, Tanja skal gøre det. Tanja har vandrer på. Handsker på. Okay, nej, du skal nok filme hernede. Sådan der, ja. Jeg ved ikke. Er det vigtigt, at jeg deler op den der? Det kommer alligevel bare noget af. Træder. Der var noget, man ikke skulle Tilsæt det hele. Ja, det skulle. Jo, det skulle. Det var de andre, der holder en lille fan. Ali? Shaker den for vildt. Shake. Ja. Og vi kan lige tage en lille klipvideo igen, når vi er færdige med røst. Så kan du lige præsentere, hvad det er, du har der. Den sorte. Nå, er den jo hvid? Her kan vi tydeligt se, at den har mistet den røde farve, og den er meget hvid, meget sådan gennemsigtig.